Alright. Salute, Helmut. Everybody til venstre for dig. Frem. Nu er grønne køer. Bær træet til højre. Lige der. Der er folk meget tæt på det her oppe bagved. Lad os tage huset. Det siger du alene? Ja. Hallo. Det er fordi jeg lige skulle have den her. Der er sat en over omkring tidligere grønne køer. Du lader det ikke. Der er en, der får ham op bag ved det træ her. Men de bliver snart presset af zonen. Du kan tage ham på siden, DC. Ja, gør det. Der er nogen heroppe i den her. God nat. Nice, Nate. Der er nogen oppe på grøn et eller andet sted. Så er der nogen til øst. Som har den anden side af zonen. Der er fire, der er fem tilbage ud over os. De kan ikke se os, det er ikke så os. Hør dem, men jeg kan ikke se dem. Der er blevet smukket herovre nu. Ja, selv. Og det blev blæsoren dræbt. Nok er det en på 120. Grøn. Der er en mere deroppe. En løber her. Godt skuddet.